Hej og Rebecca Games her. Vi er tilbage, og det er stadigvæk min Let's Play alene. Jeg dropper lige den der LAN-verden, jeg lavede, eller den der singleplayer. Så jeg går på en server, der hedder Mastermind. Der ligger lige IP ud i beskrivelsen. Hvis I kender den, så må I gerne, eller jeg ved ikke engang, hvad jeg skulle til at sige. Men jeg spiller survival, ligesom mig Mikkel har gjort på den anden. Og så, okay, hvis den ikke er heller ikke dernede. Okay, det er den. Hvorfor lægger jeg så meget? Det gjorde den da ikke i den anden video, gjorde? Eller, det kan jeg ikke svare. Stop det bedre lidt. Ej, det er godt ked af. Det lægger så meget. Det er træls. Men det er bedre. Sådan. Husk, hvis I kan lide den her Let's Play, så like eller subscribe selvfølgelig også, hvis vi laver andre videoer. Det er jo ikke kun det, men jeg regner også med, at vi kommer til at lave unboxings og vlogs. Eller vlogs, eller hvad det hedder. Og vi laver også introer, men jeg tror, vi starter ud med det, når vi er sådan lidt mere, når vi har fået mange views og flere subscribers og sådan noget, så vi er sikre på, at de ser med, så at man ser med. Fordi så er det nærmest spild af tid. Altså, man skal selvfølgelig lave nogle videoer, for der kommer views på dem. Jeg tror, jeg render rundt i ring hele tiden. Det går, det er sådan lidt mærkeligt, at jeg kigger hele tiden på optagelsen, men det er simpelthen fordi, at jeg glemmer at slå den der til hele tiden. Det kan egentlig også godt være, at hvis I ved noget om man kan downloade Fraps eller et eller andet på PlayStation, man kan filme med på PlayStation 3, så må I også gerne skrive, så adder vi jer på Skype, hvis I kan finde ud af det. Og det skal bare være for sjovt til noget. Vi tror på det, når der I siger det, eller skriver det. De skriver sgu ikke så godt dernede. Okay.
hvis I så fredagsfesten den 2. maj, så var det mig og Nicolas klasse, der var med, for Sami, han har også en kanal. Det sagde han også derpå, hvis I så det, men ham og en, der hedder Laurits, de laver også videoer, og de hedder XP Supergamers, altså sådan, kan se dem, hvis I har lyst. Hvis I så også spiller på den her server, og vi har et hus på, så I lige har set, at det er forbi det eller et eller andet, så, eller hvis I ser mig her, så må I, det er lidt træls, hvis så, at vi er i gang med at filme, og så I kommer og dræber os. Sådan egentlig, når man spiller survival, at man godt kan være ude for det, men hvis nu at I ser noget, altså hvis I godt kender de her let's plays, og så I ser mig, så bare dræber mig bare, fordi det er sådan lidt. Det bliver mest Minecraft, hvis vi spiller for tiden. Men ikke at det også bliver tagget eller noget andet. Bare sådan lidt surt, at jeg spiller, imens at jeg spiller survival, fordi når jeg laver et hus, altså I ved jeg, at hvis nu jeg ikke har cleanet, så kan I bare komme og gøre det, eller jeg bare komme og tage min tid. Mm.
Mm. Jeg tror, jeg runder af her. Men ses i næste video. Hej.